Kan du fortælle mig, dufter det noget hjemme med dig? Nej, så kun når der er mad, så kan vi kun dufte noget lækkert mad. Sådan morgenmad, eller aftensmad, eller frokost, eller sådan noget. Hvad kan du godt lide at spise? Mit livret, det er kyllingelov, og det er pizza, og så og mit næste livret kan jeg ikke lige huske, hvad hedder. Hvad synes du er rigtig sjovt at lave derhjemme? Nej, med Lego Tiba. Hvad er det der Lego Tiba? Det er dem, der har de der runde der. Og hvad er ikke så sjovt at lave derhjemme? At lege med babylegetøj.